fucking gør man det bare rytten, ikke? Nej! Gå nu lige! Hold kæft, din lortcykel! Hvad drejer I? Nej, det virker. Nej, hvor filmer du? Kæft, din idiot. Det gør jeg næste gang med dig. Det sker aldrig for mig, det der. Nej, det gør det nok ikke. Hvad kan jeg sige? Jeg er en følt cykelrytter. Det er fandme ærgerligt at lade med at optage det her. Jo. Hvad tror du, de tænker, hvis? Hvad er det, Springsteen? Kan du ikke bare droppe det kamera? Aldrig. Jamen okay, så skal du sætte sådan noget ind på Facebook. Del 1. Den store idiot. Del 2. Den store idiot. Del 3. Cykelidioten. Den hedder bare cykelidioten fra starten af. Det var faktisk godt for på. Du skylder mig virkelig lige. Jeg kan ikke love noget. Du kan få noget kage på søndag. Det Nej, på gør lørdag. vi nok. På søndag, ja. Hvis jeg kommer. Du kommer. Bare rulle, du kommer. Okay, nu prøver jeg min gamle teknik. Jeg tager på snart på. Så træk dem op. Jeg har faktisk 2. Nå, det var en god idé. Michael Spings, mine damer og herrer. Ben! Hvad er det? Flyt dig nu, jeg skal cykle! Cykle på hvilken måde? Træk! Og træk cykel. Kan du ikke lige dreje på rettet? Nej. Hier. Det gør du fandme med vilje, det der. Har du hvor meget strøm har du tilbage på den her lortemobil? Fuld. Og så sejler vi videre. Det kommer sgu nok også til at smadre din kæde. Det er min fars. Din fars. Så gør vi på den professionelle måde. Nej, jeg vil ikke min tomme. Hvad er det så sjovt ved at se en cykelidiot gå med en idiotcykel? Det er bare sjovt. Hold nu kæft! Der er nogen, der lider her. Altså, jeg får først kæft på søndag. Det er sgu da nok problemer i forvejen. Pro Cycling Springs 2010. Fuck, det lød lidt idiotisk. Helt vildt. Niklas sådan her. Har du mere af den der chokolade? Kan du selv have bagt? Ja. Der skal jeg nu. Kan man spise den uden at blive syg? Nej. Nå, jeg tager sådan. Det er lidt dumt, når der er bagt. Det er sgu ikke lækker. Kan jeg få en pause? Kom nu, man. Du mangler ikke mere end 50 meter. Ja. Kan jeg få en ny pause? Jeg kan godt få min far til at køre den hjem. Kør mig hjem? Ja, tak. Men det er ikke det, han vil fake, gør du? Selvfølgelig. Du elsker mig. Og derfor gør jeg det. Fuck dig. Du skal se din pinlighed. Hvad? Jeg skulle da bruge cykler, mand. Jeg skulle da bare 2 år i træk. Eller jeg kom på andepladsen 2 år i træk i det her. For 2 år siden. Nej. Der er lige pause. Kæft, hvor kunne jeg godt spise et eller andet her. Jeg kunne godt drikke en Red Bull. Det er min replik. Tror jeg. Jeg tror ikke, det er på 20 YouTube. meter. Jeg tænker lidt på YouTube. Nej, ikke det! Hvordan kunne du lige optage? Hej. Hvor langt har vi gjort det her? Jeg bor lige der, mand.
Men hvor lang tid har I trækket den? 50 meter. Tror du ikke? Kæft, det er hårdt, mand. Nej, du har nok trukket den 100. Ja, se, det var da en god grund. Jeg tror, jeg skal hjem og sove efter det her. Kom nu. Kan jeg låne din seng? Nej. Der er ikke lagen på. Kan jeg låne dit gulv? Nope. Der er heller ikke lagen på. Nej, det er snart. Hvad? Det er snart. Kan jeg låne din stol? Nej. Kan jeg låne din fryser? Ja. Det er lidt forkert. Ja, det er lidt dumt. Hej, jeg er der snart. 10 meter! Skås, hej. Jeg føler mig som tv-stjerne. Det er en dummere udgave. Det siger jeg bare. Du ved godt, du filmer på mine bukser. Sådan. Nu ved du godt, du filmer på min trøje. Hvor de tror. Sejt. Heldigt kamera. Kæft, jeg skal med det. Jeg skal da hårdere at køre. Tour de France! Tour de Danmark. Hvad er der så sjovt i den blå? Jeg skal ikke til